du er heldig, hvis du når din datters 2-års fødselsdag, siger hun til mig. Så gå hjem og forberede, hvordan du vil have din død. Gå hjem og forberede, hvad du vil sige til din datter, fordi du har ikke lang tid igen. Det er mig, der hedder Tabitha, som er med i Snyd og Borrelia. Og det eneste snyd, der er i den dokumentar, det er Michael Beck, der er journalist, og TV2. Michael lovede mig så meget. Han sagde, at han ville filme på mig, og det ville komme frem, at jeg er dødssyg, og at jeg skal have noget hjælp her i Danmark, fordi det er et dårligt system, vi har. Og han lovede mig, at Danmark ville kunne se, at jeg gjorde fremskridt. Og de 8 måneder, der filmede han på mig hver 2 gange i måneden. Men ingenting af det er blevet brugt. Han har bare klippet og klippet og klippet, så det passer ham. Og ingenting er blevet brugt overhovedet. Og det kan jeg virkelig godt blive ked af. Og det mener jeg, det er i hvert fald snyd. Du har en hjernebetændelse, der er helt op på 24.000. Så det er tydeligt, du har ikke alt det, du har Borrelia og en hjernebetændelse. Og du skal have behandling med det samme. Og så begyndte jeg behandlingen med noget penicillin og nogle urter og noget vitaminer. Og så begyndte jeg faktisk gradvist at få det bedre. De danske læger gav mig 6 måneder. Det er 3 måneder siden, jeg skulle være død, og jeg er her endnu. Takket være BCA er jeg her endnu. Uden dem ville jeg ikke være her. Fordi så snart jeg fik penicillin i min krop, fik jeg det bedre. Og jeg er slet ikke så svimmel. Jeg er slet ikke så dårlig, som jeg havde det dengang. Altså alt går fremad, men langsomt. Takket være BCA. På grund af den dokumentar, så står det jo frem, at jeg har ALS og ikke Borrelia. Så min Caremaker-indsamling, den er jo gået i stå, fordi alle tror, jeg har ALS, men jeg er 100 på, jeg har Borrelia. Og den hjælp, jeg fik ved BCA, har jeg virkelig brug for stadigvæk at fortsætte med. Men uden Caremaker, der vil det ikke være muligt. Jeg vil sige, at hvis jeg dør, så er det den danske sundhedssystems skyld. Jeg får ikke den rigtige pleje. Jeg har ikke min personlige hjælpeordning. Jeg får ikke min penicillin, som jeg har brug for. Og jeg får ikke det, jeg har brug for at få den Borrelia ud af min krop. Lad os være heldige, hvis du når din datters 2-års fødselsdag. Og først da jeg kom hjem, så tænkte jeg, det kan ikke passe. Det kan bare ikke passe. Jeg er lige blevet mor til Malia. Mit liv er lige startet som mor. Det her, det får de ikke lov at bestemme. Fordi jeg skal leve. nyhederne, hvor vi starter med historien om danskere, der snydes af tyske privatklinikker, som først tester patienterne positive for borrelia og efterfølgende sælger dem behandling mod infektionen. Behandlinger, der kan løbe op i mere end 100.000 kroner. I aften afdækker TV2 dokumentarjournalister så, at diagnoserne er yderst tvivlsomme. Det sker blandt andet ved at sende en række blodprøver fra TV2-ansatte til analyse på de tyske klinikker. En TV2-journalist samt en række af TV2's studieværter taget blodprøver, som de sender til private klinikker i Tyskland. Vores kollega Kim skriver til BCA-klinikken, at han blev bidt af en flåt sidste sommer, og at han nu frygter at være inficeret med borrelia. Det den tyske privatklinik ikke ved, er at vores testperson Kim i virkeligheden er helt sund og rask. Da først journalisten og dernæst studievært Poul Erik Skammelsen senere besøger klinikkerne i Tyskland med skjult kamera, beskriver de over for lægen opdigtede symptomer som hovedpine, ondt i nakken og at de har følt sig trætte. Når det er ens eget helbred, det handler om, hvis man så får sådan en i hånden, jamen så vil jeg jo være bekymret. Altså jeg ligger over alt, hvad man må nærmest, og det hænger simpelthen ikke sammen. Der er jo noget, der tyder på, at de laver svindel og humbug. Ovenkøbet med alvorlige sager, altså det er med folks helbred. Cecilie Beck er en af dem, som blev testet. Nu skal vi se hendes reaktion, da hun får testresultatet. Altså, man bliver jo forskrækket. Så når man får sådan en dom her, så ja, jeg tænker, jeg er syg. At de i seernes øjne, i danskernes øjne, fremstår som troværdige mennesker. De optræder i fjernsynet stort set dagligt. Enhver kan se, at de ligger altså ikke og er dødssyge eller fejler noget som helst. Jamen, de er jo kolleger med dem, der laver programmet. Det er korrekt. Det er korrekt. Men jeg synes faktisk, at det er ikke mig. Jeg havde ikke, fik ikke den idé. Jeg synes faktisk, det var en god idé at bruge nogle testpersoner, folk kender og har et eller andet forhold til. Det er der mange danskere, der har til de her filmer. Det havde været bedre for journalistikken, hvis det havde været nogen, der kom udefra, som ikke havde færdes i det redaktionsmiljø, hvor man snakker om historien, og hvor man gerne vil hen med den osv. osv. Jeg synes, altså, det havde været bedre at skille tingene ad for journalistikken. Ja, det kan man. Jamen, det er faktisk, at jeg ikke rigtig har lyst til, at min datter og jeg skal deltage i programmet. Fordi at det er ikke noget, vi kan stå indenfor. Og den reaktion, jeg har, da det her det bliver afsløret, er heller ikke en reaktion, jeg kan at jeg kan stå indenfor, fordi det overhovedet ikke er sådan, jeg egentlig har det. Vi har fået hjælp i Tyskland, og uden den hjælp i Tyskland, der ved jeg ikke, hvordan at Elvira hun har haft det i dag. Jamen, da journalisten har været her, der snakker vi sammen i telefonen om aftenen, altså efter de er taget herfra. Han ringer egentlig for lige at høre efter, om jeg er okay oven på de her afsløringer. Og der spørger jeg, ordret sagt, jeg har lovet at spørge for min mand, om der er nogen mulighed for, at vi kan trække os fra programmet. Til det får jeg at vide, at det er der desværre ikke, fordi at de er for langt hen i redigeringen til det. Men efter at have fået en hel del kommentarer på det her program fra folk, vi ikke kender, der er programmet klippet sådan sammen, at man til sidst sidder med en følelse af, at Elvira hun slet ikke havde borrelia, og vi blev spurgt om rigtig mange, hvis hun ikke havde borrelia, hvad havde hun så? Og det er overhovedet ikke sandheden, og Elvira hun har haft borrelia, vi har en diagnose herhjemmefra, og hun har fået behandling i Tyskland, og Elvira hun er, vi håber på at kunne sige, at Elvira hun er rask, og det synes jeg ikke fremgår nok af programmet. På et tidspunkt, jeg kunne næsten ikke hverken gå eller og føle forstyrrelser. So basically at least half the cases of Lyme disease are missed using that testing. De findes overalt i den danske natur, og antallet af flåter er steget markant de seneste årtier. Mange af flåterne bærer på bakterien Borrelia, der kan gøre os syge. Skovflåden, det er sådan en, som den her bliver betegnet som Danmarks farligste dyr. Hvert år har mellem 6 og 7.000 danskere brug for at blive behandlet af en læge, efter at være blevet bidt og smittet med Borrelia. For nogen kommer det til at betyde, at de får lammelser og lange sygdomsforløb. Hvert år bliver tusindvis af danskere bidt af skovflåter, og godt 150 af de danskere får efterfølgende konstateret den alvorlige følgesygdom Borrelia, der, hvis den ikke bliver opdaget i tide, kan invalidere dem for resten af livet. Hvis man er uheldig at blive smittet, så kan det gå helt galt. Antallet af smittede er nemlig eksploderet, og bakterier og borreliaformer, som hidtil ikke har været til stede, finder forskerne nu i kroppen på de små blodsuger. Sammen med Fødevarestyrelsen har DTU's Veterinærinstitut kortlagt landets flåter og dermed også Borrelias udbredelse i de forskellige egne. Der er kommet voldsomt mange flere flåter, også i områder af landet, hvor vi ikke havde dem. Cirka hver 10. flåt i Danmark har en eller anden form for Borrelia-bakterier i sig. Hver eneste af Danmarks mest besøgte skove er blevet undersøgt, og konklusionen er klar. Borrelia, det er noget, vi har i stort set hele Danmark. Altså, der er ikke noget sted, vi går ud i en skov og ikke finder flåter med Borrelia. Det sker simpelthen ikke. Flåter trives både i løv og granskov, ja sågar på enge, så længe der er fugtigt. I Jylland har de flere smittede flåter, og så er en anden yderst sjælden, men ekstremt farlig virus kommet til Nordsjælland. Den værste infektion at få i Danmark, det er Central-Europæiske Hjernbetændelse. Den har en høj dødelighed sammenlignet med alle de andre infektioner. Før var den central-europæiske hjernebetændelse kun fundet i flåter på Bornholm, men nu også i Tokkekøb Hegn i Allerød. Og så udtrækker man simpelthen alt det DNA, der ligger i prøven. Det er selvfølgelig mest flåterne, men der er jo ganske lille bitte smule DNA fra Borrelia-parasitter eller Rickettsial eller de her Babesia-parasitter. Hele 11 forskellige bakterier og parasitter er blevet registreret, og faktisk har Veterinærinstituttet fundet 2 nye former for Borrelia, der hidtil aldrig har været set i Danmark. Så nu har vi 6 slags Borrelia, alle forholdsvis ens, på nær den ene af de nyfundne. Borrelia-bakterie nummer 6 er en meget, meget anderledes bakterie end de kendte borreliaer. Man kalder den periodisk feber, og i stedet for at man får sådan en enkelt tilfælde af borrelia og typisk et stort rødt hududslæt, så giver den her meget sjældent hududslæt. Til gengæld så giver den feber, hovedpine. Feber er heller ikke almindeligt med borrelia. Træthed. Og så forsvinder det. Og så går der en uge, 2 uger, så kommer det igen. En reaktion, der er så anderledes end de øvrige borrelia-smitter, at fejldiagnostiseringer nemt kan forekomme. We have, I think, a horrible epidemic. It's the next tsunami. Det er aldrig, at de har fået sygdommen, før det er for sent. I Danmark bruger man nemlig en testmetode, som ifølge kritikere i bedste fald er upålidelig. Og det kan få alvorlige konsekvenser for de 50.000 danskere, der hvert år får lavet en borrelia-test. I en anerkendt finsk undersøgelse er over halvdelen af en gruppe patienter, der alle beviseligt er borrelia-syge, testet negativ af den danske test. En undersøgelse, der ikke en eneste gang er nævnt i den danske klaringsrapport. Man kan sige, at i den ideelle situation, så vil vi have en test, som var 100%. Men som alle serologiske tests, også de tests, som bliver refereret til i Tyskland og andre tests, som bliver brugt dernede, som ikke er serologiske, så er det ikke nogen 100% test. Altså hvis du har en immunreaktion imod det, som jo langt de fleste får, så er det almindeligt, at man ser efter, om man har nogle antistoffer i blodet, som specifikt retter sig imod den form for spirochete, som angriber mennesket. Og den hedder Borrelia burgdorferi. Der findes to andre former, som også angriber mennesket, men den er ikke så relevant i den her sammenhæng. Den, som vi taler om lige nu, det er den klassiske, hvor man kan få ledbetændelse, eller hvor man kan få hjerne- og hjernehindebetændelse. Og så nævnte jeg den der hudsygdom, som også er en meget, skal vi sige, trist variant af sygdommen. Man kan meget vel forestille sig, at man ikke reagerer særlig kraftigt over for den her spirochete. Den er ikke så, skal vi sige, appetitvækkende for immunsystemet som mange andre mikroorganismer. Altså får du bakterier ind i din krop, eller du får virus ind i din krop, så er der ingen tvivl om, du reagerer. Hvis ikke du har en immunologisk defekt, så reagerer du med masser af antistofdannelse, og så er det nemt at påvise med ELISA-teknik, hvis proteinblandingen, du har på pladen, bare er den rigtige. Her har du så det, at du har en begrænset proteinblanding fra den her borrelia, og samtidig så ved du ikke, om alle patienter reagerer tilstrækkeligt stærkt med at danne sig af IgG-antistoffer, til du overhovedet kan påvise det. Så det er der, hvor svagheden ligger, hvis man kun bruger én test. Den danske test indeholder et antigen, flageller fra en undertype af borrelia, og der er der så siden i de 20 år, der er gået siden den blev skabt, kommet nye test på markedet, som indeholder flere antigener fra flere forskellige undertyper af bakterier. Det vil sige, de fanger lidt flere, som den anden test overser. The ELISA test has fallen apart in actual practice because it measures antibodies against the infection, not the infection itself. And so even though it worked good in the 20 years ago, it just doesn't pick up the kind of cases. Less than half the people have a test that's positive by the ELISA. And it's not just Lyme. There are a number of other tick-borne diseases that can cause problems. Well, those ticks, you know, everybody avoids, you know, mouse droppings when they go to a restaurant or in their kitchen. But that tick takes everything from that blood that's been in that mouse and brings it to you. So that's why we hear about Lyme. But there's a disease called Babesia, Ehrlichia, Anaplasmosis, Bartonella. It's quite a list, and viruses. And so it's not just one simple 3-week treatment that's going to take care of everything that you see in a tick. I Danmark huser cirka 15% af Skovflåden den bakterie, der hedder Borrelia. Man kan få lammelser, man kan få problemer med koncentrationsbesvær og problemer med hørelsen, træthed, en masse sådan diffuse symptomer også, hvis man ikke får hele sygdomsbilledet. Og det er langvarigt. Altså, det kan tage flere år, før man er rask igen. Ingen af de her tests kan stå alene. Men det er vigtigt, at man kender til det kliniske billede også. Borrelia som sådan er jo en ret banal sygdom. Là aussi, le problème, c'est que cette bactérie peut donner des infections chroniques. C'est normalement une bactérie transmise par des tiques. Oui. Et normalement, donc, l'infection peut être guérie par quelques semaines d'antibiotiques. Mais souvent, malheureusement, cette infection devient à l'état chronique et donne des effets extrêmement graves sur les articulations. Il y a ce qu'on appelle des neuroborrelioses, dont des effets aussi au niveau du cerveau, neurologique et psychique. Donc c'est une maladie à prendre très au sérieux. Et malheureusement, il y a un débat pour dire que l'infection chronique n'existe pas. Moi, je crois justement du fait que nous détectons les signaux spécifiques de cette bactérie dans le sang d'un certain nombre de malades, l'infection chronique à long terme existe. Et il faut donc la traiter à long terme. Alors, ceci dit, est-ce que toutes les maladies de Lyme sont causées par cette bactérie? Probablement pas. C'est un ensemble de bactéries. Un tic peut héberger jusqu'à 30 espèces de bactéries différentes, et leur combinaison entre elles peut donner la maladie, pas seulement Borrelia. Et puis aussi, il faut que les hommes politiques, justement, prennent conscience qu'il faut penser à long terme, n'est-ce pas? Cette nouvelle médecine peut coûter de l'argent, la prévention, les centres pilotes, etc. Mais à long terme, elle va rapporter, elle va au contraire diminuer les dépenses, parce qu'on n'aura pas cette charge de plus en plus lourde. My name is Dr. Richard Horowitz, and it's a pleasure to be here with you today. And I can tell you that this is a worldwide epidemic. It is very poorly understood. It's causing tremendous suffering, and it is my great pleasure to be able to share this information with you. Today, I'm going to be discussing Lyme disease and multiple systemic infectious disease syndrome, otherwise known as MSIDS. This is a new paradigm for the diagnosis and treatment of chronic illness. The problem that we face with Lyme disease for the moment is that many people do not believe in the existence of chronic Lyme disease. As you can see from this particular cartoon, the bad news is you have Lyme disease, but the good news is I don't believe in that disease, so you're fine. And this is the problem that I face, as many people do not realize how serious this problem of Lyme disease is in the United States, that it's spreading throughout Europe, and is also spreading worldwide. Lyme disease is the #1 spreading vector-borne epidemic worldwide. The CDC just came out with figures in 2013 that showed us that there was a 10-fold increase in the number of cases. We went from 30,000 cases to 300,000 cases, and in fact, the figures are even worse. If you look at the figures reported by the CDC, 0.3% of the American population in 2012 was exposed to Lyme disease, which is approximately 1 million people in the United States. Lyme disease, which is an infection caused by Borrelia burgdorferi, which is a spirochete, and other borrelial species, are spreading across Europe, as are other tick-borne diseases such as babesiosis, Bartonella or cat scratch fever, and many other infections that I'm going to tell you about, and they're mimicking many different illnesses. Of screening the ticks in Europe for Borrelia burgdorferi, as well as other Borrelia species, because now we have other Borrelia species showing up in the ticks, such as Borrelia miyamotoi, the relapsing fever spirochete. In Europe, you have Borrelia afzelii, that causes acrodermatitis, chronicum atropicans, and Borrelia garinii, that causes neuroborreliosis. But there are other borrelial species that may not show up on standard Western blots, such as Borrelia valsana, Borrelia lusitania, Borrelia spilmani. And there are other associated tick-borne infections that are also now spreading worldwide, such as Ehrlichia, Anaplasma, Babesia, including many species of Babesia, such as Babesia microti, Babesia duncani, WA1, and Babesia divergens, which is in Europe, as well as several different Bartonella species and Rickettsial species. There is a difference between the surveillance definition established by health departments and what we see in real life in the doctor's office. And I'm proposing to you a new definition called Lyme MSIDS, which stands for Multiple Systemic Infectious Disease Syndrome, which will better define the illness. And I will show you that there are up to 16 reasons why many of these people stay ill with chronic Lyme disease, and this is not well reported in the scientific literature. There are also problems with diagnosing Lyme disease. As I will show you, there are problems with serology and seronegative infection, where patients will come in and see me and have Lyme disease, but the standard blood tests are negative. And I'm going to suggest to you later in this presentation that one of the best ways to address this is by creating country-specific Western blots using the strains of Borrelia that you have in Belgium and in the European countries. As far as treating Lyme disease, there is evidence of persistent chronic borrelial infection and the need for longer treatment courses. And there is some new scientific evidence that has come out showing that Lyme persists and that we do need longer courses of antibiotics. Chronic infection from Lyme and associated tick-borne diseases will cause inflammation in the body. And inflammation is the #1 common denominator in all chronic diseases. And this can lead to symptoms of chronic fatigue, musculoskeletal pain, cognitive difficulties, sleep disorders, and neuropsychiatric symptoms. So, for example, when we look at the figures for chronic disease in the United States, we see that 75% of our healthcare costs are due to chronic disease, and 70% of the deaths in the United States are due to chronic illness. So this is very important that we understand how the MSIDS model can help us also with chronic illness. So it's been a great pleasure being with you today and sharing this information. Wisdom is the marriage of knowledge and experience bound by compassion. If we want to solve this epidemic, science has already bridged the gap, As I've shown you today, science has already shown us most of the answers. But we need to have compassion for these sick and suffering patients. We need to be open-minded and realize that we don't have all the answers, but the 16-point MSIDS model gives us many of the answers that we've been looking for, and we need to get together and have forums where we bring everyone together to discuss this worldwide epidemic, how to lower costs, how to lower disability, and how to improve outcomes for these patients who've been to 10 to 20 doctors without answers. Thank you so much for your attention. It's been a great pleasure. Ja, det er usikkert. Jeg er utrolig træt hele tiden. Jeg har et meget begrænset energiniveau. Jeg sover mindst 11 timer om natten, og altså, sover flere gange i løbet af dagen også. Og, jamen, altså, hele hverdagen er jo blevet reduceret til en lille klump aktivitet, altså, hvor jeg skal passe meget på med, hvad jeg gør. Jeg kan ingenting. Altså. Det er sådan, det føles. Jeg har fået fortykket greb på bestikket i vores køkken, fordi at jeg ikke... kan holde rundt om min kniv, og jeg har en arbejdsstol til at sidde på, når jeg skal lave mad. Min skulder har jeg ondt i, min ryg har jeg ondt i, rygsøjle, min hals ser strubehovedet. Hvis jeg åbner munden for meget, så låser min mund. Jeg har ondt indvendigt i munden hele tiden. Borrelia er jo en spirokæde, som kommer ind gennem huden som regel med sådan et bid. Og det er ikke bare bid fra én slags insekt, det kan være fra andre også. Og så breder det sig efterhånden op langs med lymfebaner og sådan noget. I de begyndende tilfælde, så har man bare sådan en lille rød plet, og nogle gange så kommer der sådan en helt rød stribe, der hvor de breder sig, og hvor betændelsen mod dem breder sig. Og så kan man så sige, at den der erythema migrans kalder man det, det er meget karakteristisk tegn, hvis man ser det. At så har man sådan en sygdom som Borrelia, men med nogenlunde sikkerhed. På den anden side må man også sige, at det er jo meget få mennesker, som lægger mærke til sådan noget, overhovedet kan diagnosticeres ud fra det der typiske. Jeg har mistet 30% af synet på det ene øje, og så har jeg mistet noget følelse og noget bevægelse rundt om munden, så det vil sige, at noget af min mimik er forsvundet, og jeg har også nogle døde punkter heroppe omkring. Og så er jeg så igennem en masse undersøgelser, og de kan ikke sige, hvad der er galt overhovedet. I min egen lægepraksis så er der 3 praktiserende læger, og der har jeg set dem alle 3. Og så har jeg været til neurolog, til reumatolog, jeg har været på neurologisk skadestue, jeg har set en mavespecialist, en intern mediciner, og så har jeg set diverse behandlere og tandlæge og alt muligt for egen regning, kan man sige. Altså biopat, akupunktur, fysioterapeut, osteopat, hvad havde vi mere? Alle mulige forskellige, som jeg så håbede måske kunne hjælpe mig. Men du har ikke fået en diagnose? Nej, ikke i Danmark. Det er utroligt svært, at når man møder folk, at de siger, hvad er det, du fejler, og man så ikke kan sige, hvad det er, man fejler. Fordi man rent faktisk ikke ved, hvad det er. Og når man så siger, at man har en positiv borrelia-test i Danmark, så er holdningen meget, jamen det bliver man jo bare behandlet for, men det gør man bare ikke i Danmark. Så det er da rigtig svært. Og der er ikke, altså jeg har utrolig mange smerter, og det er der ikke nogen, altså der kan se på mig, men jeg går rundt og har bare konstant ondt og har den der fornemmelse af sådan en meget kraftig influenza hele tiden. Så det påvirker da en, og det påvirker da hele ens liv. Og man står der som lus mellem to negle, ikke? Og har det rigtig skidt, og de bare siger, jamen så det må du lære at leve med. Og det, jeg skal lære at leve med, det kan jo ende med at blive min død. Alle skal dø, det vil jeg godt. Men når man har så mange symptomer, man hele tiden skal forholde sig til, så er det svært. Og de sidste symptomer, der er et stødt til, det er jo så det, jeg har fået nu. Det er jo noget med hjertet, og det er jo pumpeværket, og det har man det jo rigtig skidt med, når det begynder at ikke være i orden. Ikke? Jeg får en test på Borrelia med blodprøve ude på sygehuset, som er negativ. De siger bare, at det er ikke den her Skovflåden. Det er ikke Borrelia. Man har en test, som ikke lever op til det standard, vi gerne vil have her i Danmark. Det synes jeg er mærkeligt. Jeg havde selv en kraftig mistanke, og det har jeg haft i et par år, men lægerne i Danmark afviste det gang på gang på gang. Hvad siger de så, når du kommer hjem med en positiv test hernede fra? Det er meget moderat, hvad der bliver sagt. Det er næsten endnu værre. Det må jeg nok sige. Jeg taler lidt for døve ører, også når jeg taler med dem på hospitalerne, og beder dem blandt andet om at se de test dernede fra de tyske blodprøver. Det vil man faktisk ikke. Jeg var simpelthen ved lægen i går, og han endelig rigtig konstateret, at jeg har fået borrelia. Vi tager lige en blodprøve, men han sagde, at det så rimelig meget ud til at være borrelia. Og han ville selvfølgelig gerne give mig noget antibiotika, noget penicillin. Jeg fik besked på min blodprøve omkring borrelia, og det viser sig så, at, eller blodprøven siger i hvert fald, at jeg ikke har borrelia alligevel. Jeg blev ringet op af min læge i går, og hun fortalte mig, at jeg havde borrelia alligevel. Og ja, jeg havde det sådan lidt på fornemmelsen, jeg sagde det også i min sidste video omkring borrelia, at mange af de folk, som jeg har stødt på nettet, var blevet testet positiv op til 2-3 gange, inden de sidste blev testet positiv. De blev testet negativ, inden de blev testet positiv. Flip-flop frem og tilbage og siger, at jeg nu alligevel har borrelia. Måske jeg skulle gå op og få en blodtest til, som måske så bare er negativ, det ved jeg ikke. Den aften, jeg så stod nede i Folketingssalen, kunne jeg så mærke, at det ene øje begyndte at hænge, og jeg kunne ikke blinke. Og tog så hjem og sov. Næste morgen, da jeg så skulle have morgenmad, så tog man noget at drikke, så en mælk simpelthen ud af munden på mig. First of all, the symptoms was, in the beginning, symptoms like having a flu, influenza. And the doctors said that it was some kind of virus, and it will go over eventually. So, of course, I believed in the doctors. What else could I do? I lost almost everything because I was only a person who could lie down or were at a hospital. Jeg opdagede det først flere dage efter, hvor jeg så pillede den af. Men var ikke opmærksom på, at flåten overhovedet var farlig, så det var ikke noget, jeg skænkede en tanke, da jeg begyndte at blive syg. Og mine symptomer startede således, at jeg begyndte at få smerter i mine ben. Det udviklede sig således, at jeg blev ringere og ringere. Symptomerne spredte sig simpelthen. Jeg begyndte at få ondt i mine arme, få nogle føleforstyrrelser i armene. Jeg fik kvalme, jeg fik ondt i hovedet. Nogle ting, jeg aldrig havde oplevet før i mit liv. Lægerne i Danmark kunne ikke hjælpe ham, så i 2011 tog Frederik Bram for egen regning til USA. Alternativet var simpelthen, at jeg tror, jeg var død, desværre. Hos lægen for Helle Mortensen konstaterede borrelia og kommer efter forskrifterne på 3 ugers penicillin. Og det er det, som Sundhedsstyrelsen siger, man skal have. Det er bare ikke nok. Men det ved danske læger ikke. Kasper Valentin er også blevet bidt af en flåt. Han opsøgte derfor sin læge og fik den borrelia-test, man bruger i Danmark. Den var så negativ. Men så der efterfølgende sagde til ham, jamen du sagde jo selv, at den var usikker, så den kunne lige så godt være positiv. Og så sagde han, at du har ikke borrelia, fordi testen var negativ. Jeg fik aldrig en diagnose af de danske læger. Nå, til sidst så var der en af lægerne dernede, der sagde, at hun mente, jeg var hypokonter. Men jeg kunne få en henvisning til en psykiater. En gang imellem så kan man godt se, at jeg blev lidt irriteret over lægesystemet, som jeg egentlig føler, at jeg fik en rigtig dårlig. Louise Ankerstjerne. Siden 2012 har hun været alvorligt syg, uden at få stillet en diagnose. Men i Tyskland blev hun testet positiv for borrelia med en anden test, end den, der bliver brugt i Danmark. Og derfor vil det danske sundhedssystem ikke anerkende hendes sygdom. Jeg ved, at det kender man ikke noget til, den måde, man tester på i Tyskland. Og jeg tror heller ikke, at du har sygdommen. Til allersidst, der er det faktisk som om, der er nogen, der har en kniv midt igennem min brystkasse og ind i min rygsøjle og står ganske langsomt og drejer rundt. Altså det var ubeskriveligt smertefuldt. Jeg er skuffet. Jeg undrer mig helt vildt over systemet. Den måde, de har taklet min situation på og mange, mange andres. Jeg viser hende papirerne og lægger det frem Pludselig så står den øverste læge inden fra, neurologisk afdelingslæge, hun står pludselig i døren og siger, at hun synes ikke, jeg skal blive ved med at sidde og fortælle om alle de der ting, jeg har været igennem i Tyskland, for det var ikke relevant. Og det har ikke noget med noget at gøre overhovedet, fordi jeg havde aldrig nogensinde haft borrelia, og jeg var blevet testet i deres system. Man forstår ikke, hvad der sker. Altså, jeg havde intet overskud, så jeg kunne bare vente på, at der ville ske. Ja, og bange, og det var bare, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Eller sådan, man begynder at tænke, er det bare mig, der er noget galt med? Er det sådan, hvad der sker? Er det normalt at have det sådan her, når man er teenager? Altså, så havde jeg nok ikke så meget lyst til at leve mere, men det er sådan, det... Det var jo dødfrustrerende. For det første, fordi så var der ikke rigtig nogen hjælp. For det andet, fordi at vi efterhånden, da vi var blevet nægtet denne her test, man bruger i Danmark, af forskellige årsager hos forskellige læger, så blev sådan mentalt på døren ud til venteværelset så lukket, og så fik vi at vide, at det her må jeg ikke sige for Sundhedsstyrelsen, men hvis det var mig, så ville jeg sende nogle blodprøver til udlandet for at få en test. Vi mistede jo ligesom tilliden til sundhedssystemet. Jeg får at vide, at der ikke er nogen behandlingsformer i Danmark. Forretningsmand, når man snuser ind i det system, så er det, så er det irrationelt, og så er det styret af penge, patenter og prestige. Og det sidste, der er meget, meget afgørende P, patienterne, er simpelthen ikke involveret. Med hensyn til brugen af udlandet generelt, så mener jeg, at sundhedssystemet, som jeg nævnte, skal bruge udlandet. Finde de steder, hvor det er bedst til det. Man skal ikke tro på, at i Danmark kan vi ordne det hele selv, og vi er gode til alt muligt, fordi det er igen en illusorisk overlegenhed og en stolthed, som er dannet på et tyndt grundlag. Når man ser, hvad konsekvensen er af dårlig test og dårlig diagnostik, og samtidig afdækker private økonomiske interesser fra den førende danske overlæge, inden for borrelia-området, så lugter det her langt væk af dårlig medicinsk praksis og dårlig etik. Den dag, hvor jeg viste, at jeg havde fået sådan en beskeden plet på brystkassen, der blev der snakket om, at det der, det er en typisk borrelia, den skal du behandles for. Og så satte de så en behandling i gang på sygehuset, mens jeg var indlagt. Siden har der ikke været snakket om borrelia overhovedet. Lige før jul 2013, der har jeg det allerringst. Også klar ringere, end dengang jeg blev indlagt. Derfor fik han blodprøver sendt til et privat laboratorium i Tyskland, hvor de tester med en anden metode, og de viste, at han havde borrelia. Men han kunne ikke få yderligere behandling for sygdommen i det danske system. Hvis man i starten af 14, hvor jeg er nødt til at henvende mig til det danske sundhedssystem, havde sagt, vi tror, at det kan være noget borrelia, der stadigvæk hænger. Du skal i en meget effektiv behandling. Så har vi fået det væk. Det er faktisk ikke i tvivl om. Jeg får det så dårligt, som jeg havde, mens jeg havde det ringst. Så søger jeg selvfølgelig hjælp i udlandet en eller anden sted. Altså det bliver jeg nødt til. Jeg må bare sige, at hvis jeg kunne bruge de samme 25.000 i Danmark, og vi kunne blive klogere af det, så ville jeg da hellere det. Det er et kæmpe problem, at lægerne de ikke er mere åbne over for både det, som vi patienter forsøger på at fortælle dem, og også de ikke er mere åbne over for de udenlandske læger og den udenlandske forskning. Hvis man ikke bliver testet positiv, så er der ingen hjælp at hente. Døren er lukket. Du får ingen hjælp i det danske sundhedsvæsen. Og jeg tænker, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget ved det? Hvorfor svigter vi de her mennesker? Det er meget trist. Der er både flere tests fra udlandet, og der er danske læger, der har vurderet de her tests efterfølgende, og alligevel bliver man ved med at holde fast i én enkelt undersøgelse, så det er da utilfredsstillende. Tiden læger nogen sår i hvert fald. Om ikke alle, så er der nogen sår, og... Man er jo nødt til at åbne op for de muligheder, der er for, at man kan give den bedste diagnose. Så jeg synes, det er en usaglig diskussion at sidde og tale om, at man bruger ELISA-spot-testen som den, der indikerer for, om patienten så rent faktisk er syg eller ej. Og så går man over og sammenligner det med en vejledende ELISA-spot-test, som ikke er beregnet til at diagnostisere, men er beregnet til at give en indikation for, om det ligger inden for en grænseværdi, hvor man har en oplevelse af, at immunforsvaret er undertrykt, og der muligvis kan være en borrelia-infektion eller andre infektioner eller virus, der er årsagen til det. Vi vil jo nu have ministeren til at få indført den her måde, som man blandt andet gør i Tyskland, som man også har mulighed for som dansk patient at få taget den her test, som kan fange de tilfælde, som den danske test nu ikke fanger. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at man som dansk patient kan blive udsat for, at man for egen regning skal opsøgte klinikker i Tyskland for at få en diagnose på, at det er den her sygdom, man er ramt af. Vi bliver altså nødt til også at se på, hvad gør vi i andre lande, og så tage den erfaring med os. Og derfor håber jeg da også, at der bliver et flertal for, at vi går ind og gør noget ved det her. Liselotte Blixt har stillet forslag om at tvinge Sundhedsstyrelsen til at anbefale mere end den ene test, der bruges til flåtpatienter i Danmark i dag. Ligesom hun på længere sigt vil have kigget på behandlingen af patienterne. Patienter, som altså angiveligt forbliver syge i Danmark, men betaler sig for at blive raske. Looking for my reflection, but it found another one. This isn't the me I remember. I'm a passenger without my soul. A million thoughts for company, but I've never felt so. Har Tabitha Nielsen fået sit blod analyseret på et privat tysk laboratorium. Og så ringede hun jo så til mig, og så siger hun så, ved du hvad, den er positiv borrelia. Og der er også en masse andre infektioner. Og så siger hun, du er nødt til at komme herned, så må vi få dig i behandling med nogle piller hurtigst muligt. Derfor er Tabitha Nielsen på vej til udlandet for at få hjælp. Hun har for længst mistet troen på de danske læger, der er sikre på, at hun er dødeligt syg. Det tager faktisk ikke ret lang tid fra, at man kommer lidt ind i den her borrelia-verden, før man finder ud af, at der er ikke noget som helst hjælp at hente herhjemme. Så vi fandt ret hurtigt ud af, at hvis Elvira hun skulle have hjælp, så skulle vi søge mod udlandet i stedet for. Ja, det er useriøst. Det lyder ikke som en sandsynlig diagnose. Jeg kan ikke udtale mig om konkrete tilfælde, men det er i hvert fald det fænomen, at der er nogen, der bliver bildt ind, at de har en borrelia. Claus Hansens udvikling af den test, som blandt andet den, du sad med i hånden der, er jo en succeshistorie. Det er en videnskabelig succeshistorie, og så også sidenhen blevet den faktisk en lille kommerciel succeshistorie. Trapped in the dark, can't even feel my heart beating. Will I fall apart? Or is this just phantom feeling? But I refuse to lose my mind. I'm not giving up on my life. What's wrong with me? I can't breathe, but I won't be paralyzed. Fighting back all my fears, 'cause I won't be paralyzed. Oh. Wake up in pain. Will this be the day it changes? Oh, I can hardly sleep. More nightmares than dreams, but I refuse to lose my mind. I'm not giving up on my life. What's wrong with me? I can't breathe, but I won't be paralyzed. Fighting back all my fears, but I won't be paralyzed. Oh, 'cause I won't be so afraid of falling back to who I was before. Back when I was paralyzed, I can beat the odds once more. Fighting back all my fears. What's wrong with me? I can't breathe, but I won't be paralyzed. Fighting back all my fears, 'cause I won't be paralyzed. I won't be paralyzed. Oh, 'cause I won't be. I won't be paralyzed. The memories replay in your head, like an old home movie that never ceases to end. All your mind is filled with is the words you wish you would have said. To me, the clock is a ticking time bomb, counting down the days. And all you can hope is that somewhere along the way, you left a memory in someone else's brain. Muddled thoughts of what used to have been cloud the sky from the sun trying to shine in. But once you let go, the clouds clear up. The clock hits the last tick, and those worn-out memories become beautiful again. Sitting